Så hej og velkommen til vloggen. I dag er det... Hvad dag er det i dag? Sgu da ikke dato. Det er mandag i dag. Jeg er ikke kommet til tøjet endnu. Klokken er... Ja, hvad er klokken? Nu er det 11:45, og jeg skal have noget tøj på. Og så skal vi... Vi skal ind til byen i dag. Skal vi det? Ja. Hvordan skal vi det? Det ved jeg ikke, men vi skal ind til byen i dag. Det er mandag for helvede. Der skal ske ting og sager. Så skal vi ud og gå tur, åbenbart, fordi... At det vejret, det var åbenbart ikke godt nok til, at vi gad at gå at tage ind til byen. Og hvad hedder det? Så vi finder ud af, hvor vi går hen. Og vi render bare lige rundt, og så ser vi efter et nyt spisebord. Det skal vi bruge i hvert fald. Så nu går vi ned i Excel-møbler. Vi skal også have nogle andre steder hen. Der var ikke rigtig noget at håbe på for inde i hvad det hedder, Excel-møbler. Det er mest nogle drengerøvsmøbler der. Altså nogle stol. Så nu går vi ind i ID-møbler. Der ligger lige ved siden af. Jeg gider altså ikke at have spejl i mit hjem. Fordi så kan jeg se, hvor køn jeg er hele tiden, og så tænker jeg bare på alle dem, der er bare altså ude i verden, der ikke har følt mig lige så smukt udseende som mig. What a joke. Og der er med noget udvalg herinde. Nogle lidt federe møbler. Nu går vi ind i Dals bolighus, som ligger overfor os igen. Det kan I ikke se. Det ligger derovre. Vil du høre, hvad grunden egentlig er til, at vi skal ind i Dals bolighus? Mm. Fordi de har sådan en grill derinde, sådan med pølser og sådan noget, sidst jeg var derinde. Så jeg håber den er åben nu. Nej. Det er bare derfor, jeg overhovedet ikke lyst til at kigge på møbler. Vi skal have rugbrødsmad. Vi skal have pølser, Louise. Vi kan ikke gå herinde alligevel, de har ikke den der grilltings mere. Vi er nødt til at gå ud nu. Nej. Vi kan ikke blive herinde. Vi går derind. Jeg gider ikke at... Det blev man bare fucking han af på en lidt. Det er, de har den her. Jeg tror bare, de har rykket den måske. Så er den her alligevel. Vi skal have pølse. Caféen er derovre. Vi skal ikke over i den dårlige café. Hvad siger du? Vi skal ikke over i den dårlige café. Ah nej. Det gør, vi ikke fik nogen var. Det var da nok det bedste sted, vi har været, Louise, i dag. Ja. Fordi der var pølse. Nej, fordi der var nogle meget flotte møbler. Og meget pølse. Så havde vi lige Fakta, så havde de ikke mere smør, så vi var nødt til at købe sådan noget hyggensovs her. Som jeg kan. Jeg har aldrig købt det før. Men Leibe, hun plejer at spise det rent. Det er kæft mig, jeg gør sgu det. Ser du ikke, at du gør det? Nej. Spiser du ikke rent smør? Nej. Okay. Så er vi kommet ovenpå igen. Ikke sådan mentalt, der er stadig nede i kælderen, det er hver dag, okay. Jeg sad lige og så nogle af kommentarerne for den vlog, der kom op i dag. Egentlig bare kommentarer hver eneste fucking dag, hvor folk de spørger, er Louise hende fra dine gamle videoer på din anden kanal, og er Louise din mor, og er Louise og muligt andet, så... Nej, jeg har sugar babe. Louise er ikke min mor, hun er heller ikke Louise fra Spørg Kasper. Hun hedder bare åbenbart bare Louise, og det er bare tilfældigt. Og så er hun min kæreste. Ja, tænk sig, at sådan et mandfolk kan score, og sådan en lækker trunde, hva? Fuck, man, jeg er lige vågen. Jeg er lige vågen for 20 minutter siden. Jeg har bare ligget på sofaen og sovet. Jeg ved ikke, det der med, at jeg bare kogte mig ud. Jeg tror, både mig og Louise, vi har sovet sådan 2,5 timer eller sådan noget. Så lige nu, der er klokken 18:15. Vi skal bare have nogle rugbrødsmadder. For jeg tror ikke rigtig, der er nogen, der har så givet overgå at lave noget i dag. Så det er jo easy ved at lave. Super! Fuck, jeg åbner nu, man! Vi sidder lige og spiller Counter-Strike Source by Louise. Imens jeg venter på, at jeg får nogle filer, jeg kan redigere i. Så, nu er jeg hoppe i seng. Klokken er ved at være 12. Og jeg bare sad og redigeret og så spille Counter-Strike, så det er en rimelig kogen dag. De der 2,5 timer, det slog mig rigtig meget om cool, så ja. Men vi ses i morgen. Nu vil jeg i hvert fald hoppe i seng. Husk at abonnere, subscribe, abonnere og like og del og kommentere og alt det der. Hej hej.